Ligningen for den eksponentielle funktion ser ud som vist her. Fx er lig med b gang a opløftet i x'ene. Vi vil nu forklare, hvad de forskellige koefficienter betyder. Koefficienten a fortæller, hvor hurtigt at værdien af fx den vokser. Det gælder, at når a er større end 1, så er f af x voksende, og når a er mindre end 1, så er fx aftagende. Jeg vil nu illustrere dette i GeoGebra. Som vi kan se her, har vi i GeoGebra oprettet skyder for den eksponentielle funktion, og når vi ændrer på a, så det bliver større end 1, udvikler den eksponentielle funktion sig. Som vi kan se, at jo højere a bliver, jo mere vokser funktionen. Vi skal nu se på koefficienten b, og som I kan se, det står skrevet her, så indikerer koefficienten b, hvor grafen skærer i y-aksen. Det vil vi nu illustrere igen i GeoGebra, hvor vi også har oprettet en skyder for b, som det ses her. Og hvis man så rykker på den, kan man se, at skæringen med y-aksen ændrer sig. Vi skal nu se på potensfunktioner. Forskriften for en potensfunktion ser ud som skrevet i dette dokument. Fx er lig med b gange x opløftet i a. Vi skal nu kigge på den første koefficient i en potensfunktion, som er a. Som det ses i dette dokument, hvis a er større end 0, men mindre end 1, så er potensfunktionen voksende med en aftagende hældning. Hvis a er større end 1, så er potensfunktionen voksende med en stigende hældning. Hvis a er mindre end 0, så er potensfunktionen aftagende. Og hvis a er præcis lig med 1, så er det en proportional og lineær funktion. Det vil vi nu illustrere i GeoGebra. Vi har igen lavet skyder for de to koefficienter, og hvis vi kigger på a her, så kan vi se, at a som udgangspunkt er lig med 1, hvilket vil sige, at potensfunktionen her er lineær. Hvis vi så begynder at ændre på a-funktionen, kan vi se, at den holder op med at være lineær, som den var før. Vi skal nu kigge på koefficienten b. Koefficienten b betyder, eller er lig med y-værdien, når x er lig 1. Jeg vil nu vise det i GeoGebra. Som vi kan se her, der får vi en lineær funktion, når a er lig 1. Her, b betyder så, hvad y-værdien er, når x er lig 1. Det vil sige, at vi går 1 ud, og så går vi 1 op. Hvis vi ændrer på b til 2, vil det svare til, at vi går 1 ud af x-aksen og 2 op ad y-aksen. Vi skal nu bestemme forskriften for en potensfunktion ud fra 2 punkter. Og vi skal føre bevis for de her 2 formler, som står skrevet her. Den første formel, som jeg nu vil føre bevis for, det er formlen for b-værdien i en potensfunktion. Det vi starter med at gøre, er, at vi tager den normale forskrift for en potensfunktion. Forskellen er blot, at vi her har indsat et punkt, hvilket er x1, i stedet for det normale x. Og det skal lige nævnes, at herovre på højre side, der har vi præcis det samme, blot med et andet punkt, x2. Bare for at vise, at det i princippet er ligegyldigt, om man bruger x1 eller x2. Man skal bare have et punkt. For at komme herfra herned til, der omskriver vi fx1 til y1, for at gøre det nemmere at regne. Over på højre side, der har vi stadig det samme. Men det vi så nu gør, er, at vi dividerer med x1 opløftet i a'ene på begge sider af lighedstegnet, hvilket gør, at b kommer til at stå alene på højre side, mens på venstre side får vi y1 divideret med x1 opløftet i a'ene, hvilket i princippet er det samme som den her formel. Vi har altså nu ført bevis for b. Vi vil nu føre bevis for koefficienten a. Vi vil starte med at dividere y i y2 lige med b gange x2 i a'et her, og dividere det med y1 lige med b gange x1 i a'et her. For at komme herned, så bruger vi potensregnereglen, som siger, at b og b udgår med hinanden og a og a, så der kommer til at stå x2 divideret med x1 i a'et. Derefter så bruger vi logaritmen på begge sider af lighedstegnet.
Og så bruger vi logaritmereglen, så a kommer til at stå hernede. Derefter så dividerer vi med logaritmen af x2 divideret med x1 på begge sider af lighedstegnet. Så der kommer til at stå logaritmen af y2 divideret med y1 divideret med logaritmen af x2 divideret med x1 lige med a. Som så er formel derovre for a, koefficienten a. Hej Helga. Jeg vil nu gerne forklare, hvordan vi bruger logaritmen til at beregne eksponentielle ligninger. Vi starter med at skrive en eksponentiel ligning op. Vi har her en eksponentiel ligning. Det første step vi gør, det er at vi flytter 3 over på den anden side af lighedstegnet. Det gør vi ved at trække 3 fra på begge sider. Den kommer derved til at se sådan her ud. Det næste vi skal gøre, det er for at isolere x'et, så tager vi logaritmefunktionen på begge sider af lighedstegnet. Nu har jeg taget logaritmen på begge sider, og så kan vi via logaritme regnereglerne flytte x ud af parentesen her og sætte den om på den anden side. Så vi kommer til at have x gange logaritmen af 4 i lige med log 16. Det sidste vi behøver at gøre for at få isoleret x, det er at vi bare dividerer med logaritmen af 4 på begge sider af lighedstegnet. Hvis vi regner det her ud på en lommeregner, kan vi se, at vi får resultatet 2,77. Vi har derved anvendt det kan jeg 2,77. Du skal jo bare tage de der på helvede. Du skal først finde ud af, hvad LOG og LOG4 er. Logaritmen af 16 divideret med logaritmen af 4 er lige med 2. Vi har derved anvendt logaritmen til at beregne den eksponentielle ligning. Okay. Nu vil vi forklare noget om fordoblings- og halveringskonstanten. Og formlen for fordoblingskonstanten er her. Og her er formlen for halveringskonstanten, som er en halv og fordobbelt af 2. Fordoblingskonstanten ser nogenlunde sådan her ud. Cirka, det er bare en skitse. Og det betyder, at for hver gang man går en hen på x-aksen, så fordobler man. Vi vil nu vise, hvordan en halveringskonstant fungerer. Det her det er formlen for halveringskonstanten. Her har vi en aftagende eksponentiel funktion, og det er bare en skitse af den, for den ser ikke sådan ud i virkeligheden. Hver gang man går en hen på x-aksen, så halveres den på y-aksen, altså cirka sådan her. Så fra herfra og hertil, så er den blevet halveret. Og det samme med herfra og hertil, så er den igen blevet halveret. Og sådan er det så hele vejen ned. Hver gang der er en længere hen, så bliver den halveret. Vi skal nu bevisføre formlen for fordoblingskonstanten, som står herovre. Det vi gør først, er, at vi tager formlen for, eller forskriften for en normal eksponentiel funktion, som er b gange ax, hvilket vi så sætter lig med 2b
hvilket skyldes, at vi jo har fordoblingskonstanten, hvilket vil sige, at man ganger med 2 for at få det dobbelte. Det vi så gør, er, at vi tager de 2b, dividerer det med b over på venstre side af lighedstegnet, hvilket gør, at de 2b'er her udligner sig med hinanden, som så giver bare 2. Man kan altså sige, at det er ax er lige med 2, eller a opløftet x er lige med 2. Vi går så videre nu og finder logaritmen af venstre side, så det kommer til at stå logaritmen af a opløftet i x, eller x opløftet af a opløftet af x. Og over på højre side af lighedstegnet, der har vi så logaritmen af 2. Nu bruger vi så logaritmeregnereglen til at tage x'et herindefra, sætte det udenfor, så der står x gange logaritmen bare af a. Over på højre side har vi stadig det samme. Og det vi så kommer frem til her til sidst, er, hvis man tager herover fra venstre side, dividerer på begge sider af lighedstegnet, så får man formlen for fordoblingskonstanten, som står her.